Hej alle sammen, det er så mig, der sender jer en lille hilsen og fortæller jer, at jeg står nu på Bellevue Teatret, og det gør jeg, fordi vi skal til at lave en video på min første single, på mit første soloalbum, som jeg har arbejdet på nu et par år. Skrevet alle teksterne selv, musikken sammen med primært Louise Dubiel og Christian Mathisen, så det er altså noget helt sprit nyt noget, og jeg er dødspændt, og jeg er super stolt og glad. Og nu skal vi altså simpelthen til at skyde den første video, og jeg skal op og flyve. Ses! Det er super fedt! Fantastisk! Ej, hvor er det fedt, mand! Vi vil aldrig sove mere! Det er jo spændende! Det er simpelthen fantastisk!